Når vi skal sammenligne to investeringer, så ved vi jo, at kapitalværdimetoden er den metode, det er lettest at sammenligne med. Vi må gerne bruge annuitetsmetoden, hvis den investering, der har den højeste annuitet, også har den højeste levetid. Vi må også gerne bruge intern rentefodsmetode, hvis den investering, der har den højeste rente, har det højeste beløb over den længste levetid. Men det er jo to gange hvis, så derfor så er det nemmest at bruge kapitalværdimetoden og så sige, den investering, der har den højeste kapitalværdi, det er den investering, som vi i virkeligheden vil satse på. Nu kan vi se her, at der er ingen indtægter, når man laver et baderum. Og det vil sige, den investering, som har den laveste kapitalværdi, den investering, som koster mindst hen over årene, er den, vi umiddelbart vil kigge på. Så det prøver vi at gå ind og kigge på. Vi har to tilbud. Et på 600.000 kroner for renoveringen, og så årlige driftsudgifter på 300.000 kroner per år. Og et andet på 1,8 millioner kroner for renoveringen, hvor vi samtidig får opsat solceller, og så er der årlige driftsudgifter på 100.000 kroner. De har en levetid på 10 år inden den næste renovering, og vi vil bruge 8% som kalkulationsrente. Så vi skal beregne kapitalværdien af de her to. Så vi hopper lige over i Excel og siger, jamen vi skal have en fremtidsværdi, eller en skrabværdi. Den sætter vi til 0 kroner, fordi den har vi ikke fået oplyst nogen værdi på. Så skal vi have en levetid, eller N. Det er 10 år. Vi skal have en rente, en kalkulationsrente. Den har vi til at være 8%. Og så skal vi have en årlig ydelse, eller årlig driftsudgift. Og den var i det her tilfælde på 600.000 kroner, når det var tilbud 1. Nej, undskyld, 300.000 kroner. Det ser ikke så pænt ud, så det formaterer vi lige. Det gør vi med Control 1, hvis det er i en Windows-version, og vi gør det med Command 1, hvis det er i en Mac-version, vi arbejder med Excel i. Så kan vi tage en nutidsværdi af fremtidige driftsudgifter. Og den kan vi så sige, den bruger vi NV-formlen til. NV-formlen, der bliver vi først spurgt efter rente. Det er de 8%. Vi sætter et semikolon og bliver spurgt efter antal af perioder. Det var de 10 år. Vi sætter et semikolon, bliver spurgt efter ydelsen. Det er de 300.000. Vi sætter et semikolon og bliver spurgt efter, hvad fremtidsværdien er. Hvis vi ikke sætter noget her, så vil den bare blive sat til 0, fordi den er i firkantet parentes. Det er typen også. Typen, den kan være 0, hvis det er bagudbetalt, eller 1, hvis den er fremadbetalt. Vi ved jo her, at det ikke er en opsparing, så den er bagudbetalt. Så derfor så kan vi bare udlade den, fordi den bliver automatisk sat til 0, hvis vi ikke taster noget. Så jeg taster enter her, og får at vide, at det her det koster alt i alt 2 millioner og 13.000. Den har et minus foran, det synes jeg er grimt. Så jeg går lige herop, får en nutidsværdi, og så sætter et minus ind. Så står det pænere. Så siger jeg, at vi skal have en investering også. Og den er på 600.000. Vi skal lige have det formateret, så det ligner det her. Og så har vi en samlet udgift. Eller samlet kapitalværdi, må vi hellere kalde den. Som er en sum af de to tal her. Vi sætter lige et par streger omkring, sådan at det ser pænt ud. Laver den der lidt bredere. Det her, det var jo beregningen for investering nummer 1. Den ved vi, at den alt i alt hen over de 10 år kommer til at koste os 2.613.024 kroner. Vi tager lige en kopi af det her. Command C, hvis du kører i en Mac-version. Control C, hvis du kører i en Windows-version. Når vi kommer til den næste side, så er det Command V, hvis du kører i en Mac-version, og Control V, hvis du kører i en Windows-version.
Vi laver lige kolonnerne en lille smule bredere. Plankeværkene, vi så her, betød bare, at kolonnerne er for smalle. Vi har stadigvæk 10 års levetid, men vi har kun en årlig omkostning på 100.000. Og vi har til gengæld en investering på 1,8 million. Så koster det os alt i alt 2.471.008 kroner. Hvis vi kigger her, så kan vi jo se, at det er stadigvæk minus nutidsværdiformlen, vi bruger, hvor den første parameter, vi har, det er renten, de 8%. Den næste parameter, vi har, det er de 10 år. Den tredje parameter, vi har, det er ydelsen på de 100.000. Og den fjerde parameter, vi har, det er 0 kroner, vi har som fremtidsværdi. Så det er den samme beregning, vi laver, men da vi kopierede fra regnearket før, så tager den jo præcis de samme celler i det her regneark på tilbud 2. Jeg taster enter på den igen. Det er jo svært at huske tallene, når man lige sidder og kigger. Men det, jeg jo kan gøre, det er, at jeg kan hoppe tilbage til tilbud 1 og sige, jeg vil gerne have en kopi af det her. Command C igen, hvis det er Mac-versionen. Control C, hvis det er Windows-versionen. Over i sammenligningen siger jeg lige Control V, hvis det er Windows-versionen. Og Command V, hvis det er Mac-versionen. Jeg hopper over på tilbud 2 og tager en kopi af cellerne her. Og hopper over på sammenligningsarket og sætter dem ind ved siden af. Så er det jo ærgerligt, at jeg ikke husker at gå en linje ned, men jeg så markerer lige linjen herop, højreklikker på den og siger indsæt. Og så kan jeg jo skrive tilbud 1, hvis jeg ellers skal stave. Og tilbud 2. Det kan jeg selvfølgelig formatere lidt pænere ved lige at højrestille det. Så kan jeg se, at tilbud 1 koster 2.613.000. Tilbud 2 koster 2.471.000. Jeg synes, at tilbud 2 det er det billigste, så det er det, jeg foretrækker. Men vi skal jo ikke kun kigge på de monetære kriterier. Vi skal også kigge på, er der andre kriterier, der kunne være afgørende. Det her anlæg, det er lidt dyrere i investering. Eller 3 gange så dyrt i investering. Noget dyrere i investering. Men til gengæld, så er det billigere i de årlige driftsomkostninger. Så kan vi komme og fortælle, at vi har solceller på tage, og med de solceller på tage, der har vi jo en energirigtig måde at opvarme vores badevand på. Så derfor så vil det jo også give os et bedre image i lokalsamfundet, og et image, vi måske kan bruge over for vores kunder, og dermed måske skabe et mere salg. Så det skal vi også overveje. Det var dagens lektion.